får nogle fede kammeratskaber, og undervisning er også anderledes end folkeskolen. Så vi spiller noget fodbold, og har nogle ting og sager, vi kan lave, og den måde, vi går i skole på, den er bedre end folkeskolen, synes jeg. Hvor vi går i skole lidt, og så går og spiser, og så har nogle profilfag, som de kalder dem, og sådan noget. Altså, det er meget anderledes end at gå på folkeskole. Sådan, man kan snakke sådan bedre med lærerne. De skal jo også lidt virke som ens forældre. Man kan altid snakke med dem, og som andre ting i skole. Lykke er en af de elever, der har valgt et år på Ranum efterskole. Der er ikke to ens uger på skolen, da et af kendetegnene ved efterskolelivet er, at der er plads til mange andre ting end i en normal folkeskole. Alligevel er der en fast dagrytme på skolen, som er vigtig for eleverne, da et efterskoleår også er et år, hvor mor eller far ikke vækker dig om morgenen. De rydder forresten heller ikke op for dig, og de gør heller ikke rent. Hvad er en normal skoledag på en efterskole? Det er, hvor du står op om morgenen og går ned og spiser morgenmad. Så er der noget, der hedder morgensamling, hvor vi hører noget om verden eller synger en sang eller sådan noget. Og så er der jo undervisning kl. 12, hvor vi får varm mad til frokost. Og så er der undervisningsmoduler igen. Og så er der lidt fritid, inden vi spiser aftensmad. Og efter aftensmaden er der noget, der hedder stilletime, hvor vi skal være på vores værelser og skal lave lektier eller læse bøger eller hvad vi nu får tiden til at gå med. Og så er der ellers bare fritid om aftenen, hvor man kan melde sig ind til forskellige ting, man kan lave. Hvad er profilfag? Profilfag er lidt det samme som folkeskolens valgfag, hvor du kommer ud og oplever nogle forskellige ting, og du kan komme ud og ride, eller ud og sejle, eller lave medie, eller ja, der er mange forskellige ting, du kan vælge. Hvorfor har du valgt Ranum efterskole? Fordi at jeg har nogle problemer derhjemme med min familie, og så fordi jeg har læst, og jeg har hørt om at de har nogle lærere, som der er gode til at tage sig af folks problemer, sådan, hvis man har det. Hvad synes du om skolen her? Jeg synes, den er meget god. De har nogle gode musiklærere og sådan noget. Det er ikke en efterskole ligesom alle andre. For eksempel på idrætsefterskole er det meget med idræt, og på sportsefterskole er det kun sport. Her er det sådan en blanding mellem alt, og man kan selv vælge. Det, der gør Ranum efterskole til en speciel skole, er, at vi udbyder mange forskellige profilfag. Der er ovenikøbet plads til, at du skaber dit eget profilfag, hvis du kan samle andre elever, der er interesseret i din idé. Det var sådan, vi oprettede dykning som fag. Hvordan er det at have dykning til profilfag? Det er dejligt, for så kan man komme ud og lære at dykke og blive paddydykker, så man også kan tage til udlandet og dykke. Og dykke derovre også. Er det sjovt at dykke? Det er det helt sikkert. Det er sjovt at trække vejret under vandet og være vægtløs og sådan noget. Så det er dejligt. Hvorfor valgte du at gå på den her efterskole? Jeg valgte, fordi det er langt væk fra, hvor jeg bor. Og så kunne jeg få min hest med herop. Eller få en hest, der kommer til at ride. Du har mulighed for at beskæftige dig med tre profilfag i løbet af året. Nogle elever vælger at fordybe sig i ét fag hele året, mens andre udnytter muligheden for at afprøve forskellige sider af sig selv ved at vælge et nyt fag i hver de tre perioder. Et spændende element i profilfagen er ekspeditionerne, hvor du sammen med holdet kan afprøve og udvide din viden og færdigheder i faget. Hvorfor har du valgt friluftsliv som profilfag? Jeg synes, det lød ekstremt spændende, og så kom man ud for andre ting, som måske ikke lige havde chancen for, blandt andet at komme ud og rejse til Tjeskerej eller Grønland. Så det var derfor, jeg valgte. Vi var på Grønland, og jeg var på natursport i profilfag, hvor vi så startede med at gå nogle ture og sådan lære lidt om Grønland, for det byggede lidt op, så vi sammen kunne klare det deroppe. Hvad var det bedste på turen? Det var nok det, vi kom ud til indlandsisen og kom op og stå på den. Det var en kæmpe oplevelse, som man nok ikke har chance for at prøve igen. På motorationholdet, der var vi ude i en grusgrav og kørte motocross. Okay, hvad lavede I? Ja, vi kørte motocross, og så byggede vi banden derude. Det brugte vi hele den første dag på. Og hvad var det bedste ved turen? Det var meget hyggeligt, og der var godt fællesskab, og så selvfølgelig at køre. Og hvad var det værste? Det var oprydning. Også på sejlads, vi var ude at sejle skonnert nede i Fyn. Hvad lavede I? Vi sejlede, og så var vi
i våddragter ud at svømme, og så gik vi rundt i nogle byer, og så var vi forberedt rest til vinduer. Også på dykkerholdet, vi var på skåndertogt i det fynske ø. Og hvad lavede I? Vi sejlede rundt og besøgte nogle af de store byer deromkring, og så nogle gange så fik vi lov til at bade. Og hvad var det bedste på turen? Det ved jeg ikke. Det hele, det synes jeg var godt. Der var mange gode oplevelser, og vi fik lov til at prøve meget. Jeg var på holdet medier, design og billedkunst. Vi tog til Prag. Hvad lavede I? Vi var ude at se på kunstmuseum og teknisk museum og kirker, og vi var til koncerter, vi var på det gule marked. Os, der var på rideholdet, vi var i Tyskland i Tyrkiet. Okay, hvad lavede I? Vi var på nogle forskellige actionture, og så var vi også ude at se nogle forskellige, noget forskelligt natur. Vi var blandt andet, vi var ude at klatre, og vi var ude at rappelle, så var vi ude at rafte, og så vi noget, der hedder Rocktown. Lever skolen op til dine forventninger? Ja, det synes jeg, den gør meget endda. Jeg havde måske haft lidt mindre forventninger til det, men jeg synes, det er rigtig fedt at gå herop. De har ligesom ved at have styr på det hele herop og sådan noget. Ja, det er meget fint. Der er masser af venner og gode profilfag og sådan noget. Jeg synes, det er fedt, fordi man kommer væk hjemmefra, og man har et helt andet forhold til dem, man går i skole med, fordi at man bor sammen med dem. Hvilke råd vil du så give til andre unge, som tænker på at gå på efterskole? Jeg synes bare, at de skal tage chancen og springe ud i det.